Okay. I dag, der har vi nogle ordentligt syge quickscopers battle i gang. I en competitive. Fuck off. Lad det være med det der. Okay, dræb mig lige, Thijs. Det kunne være sjovt at se mig på Thijs. Nej! Jeg gør det. Nej! Jeg gider ikke at have cooldown. Okay, der regner lige ud. Ja, jeg er ikke dum. Nu har jeg så 64 og hjemme. Og så skole. Wow, lad nu være med det der. Derfor du bandet mere end du har vundet eller sådan. Du lige en. Ja, der. Barn. Wallbang headshot. Oh my god, oh my god. Wait, I need a quickscope. I need a quickscope. Oh, quickscope. Okay, Nå, jeg var med.